Hej alle sammen, og velkommen til et afsnit herinde på Creepy Games. Ja, det her er ikke Minecraft, og øh, ja, hvad laver vi egentlig her? I sidder nok og tænker, Revanas, hvor er du henne? Jeg er inde på Creepy Games' hjemmeside, kan I se her, Pst, creepygames.dk, butikken. Hvorfor sidder vi herinde, Revanas? Jo, det er fordi, at øh, jeg har fået tildelt to nye ranks, The Sky Legend og Survivor. Og så sidder jeg og tænker, Revanas, Øh, er det, er det kun youtuber der kan få det, eller, øh øh, hvordan er det? se, hvis du er typen der spiller meget prison, så går du selvfølgelig ind på prison og kigger, creative og open prison, you get it, men vi skal ind på skyblock, og så kan I se der er ranks, kan vi lige klikke på dem en gang, og så kan vi lige, øh, vi kan lige udfylde mit navn, Mr. Revenas. og, så kan I se, der er Skylord og Chimist, Og så kan man opgradere sit Chimist til Skylord. Men lad os lige bare lige tage, hvad der er i Skylord. I kan se lige her, nede det vigtigste. Man kan øh, lave tre homes, man kan skrive slash back, man har 1 til 20 pv'er. Man kan have 20 medlemmer på sit uh, team, man kan skrive slash workbench, IOS. Uh, Øh, uh, og der er selvfølgelig også slash pet, der er slash ball spiller, der er slash i, der er tyraktioner i stedet for 10, Og skylord, så du kan have bedre priser, og Kid skylord, og cooldown på 16 timer, og så får du alle de her gode ting. Nogle keys og nogle diamonds og lidt sådan lidt af hvert. Kitchimist, den er... Øh, der er ikke så mange ting. Der er, der er, lidt, øh, der er lidt tools og mad og et par keys, og det er så det. Men man får altså begge kits med, hvis man køber altså sk Kit Skylords. Bare lige, bare lige til info. Jeg, jeg mener, vi får dem begge to. Jeg hænger op på det. Men i hvert fald, nu har jeg så og tænker, Revenas, det er jo ikke nogen fancy ting. Nej, det er det ikke. Men herinde i Kits, der er Kit Sky Legend og Kit Survivor. Og hvis vi tager Kid øh, Kit øh, Survivor, så kan du få øh, to, øh, en fysisk i to i Infinity 2 pickaxes, Iron pickaxes du får noget kylling, du får en standard key, en block key, øh, 16 græs, noget cobblestone, noget... Hvad det hedder? Noget træ og noget iron Det er så ret nice med de her standard keys, fordi man kan altså vinde nogle vilde ting inde på deres øh, casino der. Men det kan også tage efter hver 16 time. Det er faktisk ret okay, især fordi hvis du er typen der skal bruge mange blocks, så er block keys de er ret op. Kit eller Sky Legend, der er lidt mere fyldensgørende. Den er, der er to øh, Iron Pickaxes til, med FCC3. Der er en Iron Axe, en Iron Spade, og det er FCC2. Der er noget mad, og så er der noget gear. Og så er der selvfølgelig også en Vote Key, en Standard Key, to Block Keys, to Diamonds, to Iron Ingots, 12, 12, 24, og oh, you get it, til 100 kroner. Og øhm, jeg har dem alle sammen. Det vil sige, at det er rigtig mange ting, jeg får hver gang jeg tager mine kits. Øhm. Men det var lige til info. Der kan jeg så gå ind her på Creepy Games butikken øh, Jeg vil selvfølgelig lægge, lægge et, lægge et øh, link ned, til, ned i beskrivelsen. Så yep. skal vi ikke bare hoppe ind i video, fordi der er noget, vi skal snakke om. Okay. Så er vi simpelthen kommet ind Og øhm, ja, I kan jo se, der er ikke sådan, sket noget sådan her. Jeg ikke byder. Der, er sådan, der er et meget vigtigt emne, vi skal snakke om. Scam. Skam. Bliv snydt og bedraget, stjålet og berøvet er jeg i blevet igen. Og det er præcis snart et år siden jeg blev det. Og dengang var det en på Fyvels Prison, jeg var det. Men jeg har bad news, folkens. Bad news, bad news. Fordi det værste er, se, det der også skal kigge på senere. Hernede, kan I se, der er, nogle big, der er noget, der mangler. Der er simpelthen noget, der mangler. Det er min beacons der, og øh, den der er altså i gang med at fylde ud. To beacons er blevet, jeg er blev, blevet røvet emeraldsene fra. Og ikke nok med det. Herinde. Og nu sidder jeg og tænker, Revanas, øh, de, de er jo fyldt det. Men, men I kan lige kigge først gang. Alle det her, alle de her emeralder var væk. Alt det her jern var væk. Alt alle det her, alt de her guld var væk. Og alle de her diamanter var væk. Øh, halvdelen til mit sukker var væk. Og... Så er nogle, nogle gaver for folk rigtig, eller rigtig fede gaver Var også blevet taget Hvilket jeg synes er, er, super nederen Men det er jo hvad de er Altså det er jo Jeg fik mine ting tilbage af Star for og, og, så videre Men jeg, jeg har fået nogle rigtig lækre gaver Af Niftineller Jeg havde også givet nogle gode tools og sådan Men, men helt klart nogle øh, åh, Mange tak, Helt klart nogle gode ting jeg har fået her øh, Jeg burde snart tømme ud det. det er rigtig, rigtig lækre ting. Øhm, men det vi skal kigge på i dag, det er, hvis I kan se det her, det er nok det vigtigste. Fordi jeg fik jo min ting tilbage, og, og sådan lidt hvad. Det er, det her er jo sådan set en automatisk melonfarm. Og man kunne lege den her rum derude af. Det er jeg ikke gjort. Og det er jeg ikke gjort, fordi der er en issue ved den. Den er ikke så effektiv, fordi melon, det er, det er lidt specielt. Vi kan lige tage noget melon her, så kan I se her. Øh, den her, den virker jo fint på her, Slam. Og så bliver den ved med at køre. Det er jo, øh, det er jo ikke så ringe da. Øh, vi, vi kører den igen. kører den igen. Og hvis de selv fjerner den gang. Det kunne den ikke lige forstå. Men en comparator simpelthen, at altså, du sætter en redstone torch, og så sætter du simpelthen et stykke øh, redstone her, og en piston. Og så når den, øh, hvad det hedder, når du sætter melonen her, så siger du bare, huk, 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 og mit lyd, den er rigtig lav er den, ikke? Den der. Så, når, så, når, så når den så øh, går amok her Så tæver den bare melonen fuldstændig Og det er jo egentlig Det er jo mega smart Det kan jo være rigtig smart Hvis øh, melonen vokser Den bliver ved med at vokse sådan, sådan Og den bare bliver ved med at vokse Altså det, det er jo Det er jo mega Jeg synes det er mega smart Men det jeg egentlig gerne vil vise jer Altså hvis jeg lyst til at stille designet go for it. Jeg synes ikke, jeg synes det er et okay design. Altså det er ikke mit design på noget måde. Det er ikke intet mit. Jeg kan okay, ikke huske, hvor jeg fandt det fra. Det meget. Men det, det, der kan jeg i hvert fald låne det. Og her var jeg i gang med at lave en anden farm, tror jeg. Men den her. Min sugarcane farm. Automatisk endda. Den er lidt fancy. Den, den fungerer lidt sådan lidt øh, ret simpel. Altså... Den er ikke effektiv, det er ikke som du bader i sukker øh, Den kan være effektiv men øh, ja, det man skal til holde lidt øje. Altså, man må sige, det de er okay. Øh, sådan, så lad os sige det. men, men den fungerer sådan på den her måde, at vi har noget... noget øh. Nå, noget, det var sådan du hælde, det der. Det, det var så ikke meningen. Sådan der. Den fungerer på den måde, at man bruger tripwire hooken øh, Den bare aktiverer pistonsen øh, Gik sådan af, så kører de altid sammen ud Og hvis der lige er noget, der mangler, så tager den lige det Og så kører den ind igen, lidt snart at det, Så det fungerer lidt Jeg kan faktisk, det er bedre, hvis vi sidder sådan her Prøv at sige, at den kører ud Så aktiverer de, og så kører de ud igen Det vil sige, når den når at passe igen, og så kører den lige igen Der, der Nogle gange kan den godt sidde stok, og så kan man bare og aktivere den på tripwire Men så kommer der simpelthen en sugarcane ud mega smart Heromme der kan I se der er en masse masse redstone herover der sidder bag af øh, øh, på de øverste pistons og, øh, og det er faktisk meningen øh, jeg ved ikke lige hvordan vi kan forklare det men den her den giver simpelthen i signal til den her piston og den der piston øh, ved øh, hvad det hedder min øh, når, når den aktiverer her jeg er ikke så god til at forklare det med redstone når man aktiverer så slukker tænder det her og så laver det en reaktion der går hen i vores uh, repeater og så siger det bare slush så når når når, hvad det hedder, når solen kommer kørende igen øh, og, og, og rammer får for den her til at trække vores pistons tilbage så sådan cirka. Hvis du vil låne det her design, så kan vi godt lige bygge en ekstra en. Øh, det her med, med hoppersnæ, det er simpelthen fordi, det, det, for det, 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 det skal jo virke ikke? Så øh, skal vi prøve at bygge sådan en? Øh, vi tager den step by step, og vi behøver ikke at bruge de der. Vi behøver, I behøver ikke at lave det kort. Det eneste, I skal have, det er øh, simpelthen. Øh, det er 16 pistons. Og så skal I. Øh, ja, må du Vi skal lige finde de ting, vi skal bruge. Vi skal bruge noget redstone, nogle repeaters og nogle pistons. Øh, vi skal have et materiale bygget, der. vi skal selvfølgelig også have noget, at det her sukker kan stå på. Og det der er vigtigste er... Skal vi bare lave den ud af træ? Altså, så, så har vi lavet et, øh, et fint... Vi skal også have selvfølgelig også have uh, torchesne her. Øh, der. Redstone torch. Og det, det vigtigste, vi skal bruge, det er en spand vand. Det her det er et meget simpelt design, så hvis øh, I derude godt vil bruge det, så er I da mere end velkommen til det. Øh, så lige fjerne det her engang. Og oh, haps. Øh, jeg kommer nok til at sidde og kigge efter den, fordi den tog lidt tid at bygge. Øhm, det vi gør, at øhm, I kan jo godt se, at øh, vand, det, det her det er vands fulde længde. Øh, det vil sige, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, super. Vi øh, bygger bare lige ude i det åbne en gang her. Ikke? Øhm, ej, de er lidt Lidt uforberedt, det her, kan man sige Jeg havde ikke lige regnet med, at jeg, skulle lave det i dag Men Nå Jamen, øh, sådan kan man da også bare fjerne sit guldtæppe Altså, det der mega fail Så vil jeg lige lægge det dag. Så øh, er der mere guldtæppe mangler? Nej, der var lige noget der også Haps Super duper Lad os lige gå herover Og øh, vi skal jo bruge en D-plads 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3, 1, 2, 3. Altså det her det er noget sådan, Der tager sin tid Og nej I kan jo selvfølgelig ikke flyve Så det kommer til at selvfølgelig tage til længere tid øhm. Men det her det er jo kun en model Til at starte med er det, jo ikke, er det jo bare vigtigt, at I får forståelsen for det Så jeg derude, som er mega high til redstone I kan jo selvfølgelig finde en øh, 100 på, I kan finde en bedre, bedre metode at gøre tingene på Til at starte med, så øh, er det meget vigtigt, at øh, vi tager den vi tager den her. Ikke? Så tager vi vores sand. Og så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boom. Og så skal vi have noget blok der med. Det bliver 3 den her omgang. Og så kan vi se, så er der noget her. Og der er noget, hvad det hedder der. Det man gør, det er, at man sætter den der. Øh, og den der. Og så tager man et stykke tråd. Som vi, det har vi, ikke taget. vi har ikke taget et stykke tråd endnu. Vi tager lige noget tråd. Øhm, der. Og øh, det man så gør nu, der. Den er jo ikke kontinuerer nu, eller den er ikke fortsat, så det man gør her, det er at man øh, man tager lige sin gode pickaxe her. Og så kan I se herunder, der det fungerer ikke rigtigt. Nu står vi den hele tiden, ikke? Så er der lige trykker hunden på. Boom. Herunder der smider vi noget. Det her det er jo ikke noget der skal være der. Øh, det er kun lige for at aktivere det. Så nu kan vi lige have det her blive en gang. Øh, det er ikke så vigtigt. Her i midten, der kan vi godt placere vores vand. Det, det, det er ret hurtigt klaret, ikke? Øh, og så på den anden side, herover, hvor, yes, hvor, hvor det er alt det her, kan vi lige fjerne alt det her lys her. Der kan vi simpelthen starte med at sætte øh, det her, hvor pisten skal være. Der kan man lige gøre sådan her. Vi kan se, der skal være en blok her, så kan vi gøre sådan her. Haps Og lige fjerne det der det er stykke træ. Og så kan man simpelthen øh, gøre sådan her Og falde ud over <laughs> grineren øh, Så tager vi vores pistons 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 De skal sådan set øh, fylde ud her Herover der foreslår jeg, at jeg allerede nu at øh, gøre sådan her Og sådan her Fordi det, det, det sukker kan godt øh, lave den nummer, Så det I gør nu, det er, I kan se her på, på bagsiden, øh, at øh, der har vi noget sukker. Så på den her, den her der skal ligge noget redstone. Og der skal nu ligge noget redstone. Vi finder vores øh, fine øh, træ her. her. Og hernede, der var vi jo fint i gang. Der kan I se, der var fint i gang her. Øh, så skal jeg lige tænke mig om her. Så er der lang pause. Den skal være i det. Ja. Nå. Nu skal jeg tænke mig om. Det er fordi, jeg bygger meget tæt op af det hele. Lad os, vi, vi, vi tager lige det, hvor jeg kan finde ud af det. Ikke? Vi, vi, tager lige den nemme. Ikke? Vi tager lige det her. Redstone her. Og redstone her. Og der. Og. Øh så tager vi noget mere træ her, sætter den der, så kan I se at der så sidder en repeater, en repeater, øh, der, og så sætter jeg den til en maxe øh, version af det, øh, max hvad den kan trække, øh, der, der skal simpelthen, vi øh, så bygger vi bare op fra ned, det, det skal, ikke være, skal ikke være det, der skiller os ad herinde, og så det I gør, det er lige, øh, igen der er vi vores torches frem, så kan I se, at øh, det ikke rigtig aktiverer, og det gør det ikke, fordi der ikke er et kombi-signal, som det hedder, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Øh, men det, man placerer her, det er en, kan I se her, der skal selvfølgelig også være noget restore. Så kommer der en torch der. Og det, det er noget, det er noget fisk, det her. Kan bare, det er fordi, der mangler, der mangler noget redstone. Ej, det er så pinligt det her. Jeg er så dårlig til det. Det er helt, det er, det er helt, det er helt rundt. Der, og så ser jeg den sådan der, ikke? Kommer den på der, så sætter vi en... Hvad skal vi bruge mere blok der, og så sætter vi selvfølgelig en der og der. Bum. Og hvorfor aktiverer den ikke? Den aktiverer simpelthen ikke. Hvorfor gør den ikke det? Det vi skal vende repeater'en rigtigt. Det er jo selvfølgelig også cool nok, at vi vender den rigtigt. Der, kan I se, så har jeg den. Vender imod. Nu har jeg så gået ned og rammer her. Nu tager vi lige en item. Der. Og så kan I se, så... jeg skal lige til tester. Det er fordi, der er... Sådan der. Der er lige en fejl der. Der er simpelthen en fejl. Hvorfor er der en fejl her? Det er fordi den simpelthen ikke kører med derovre der. Så kan jeg se nu, hvor den kører alt sammen ud, ikke? altså ud, alt sammen ind. Det er meget vigtigt at huske at sætte det der redstone. Men ja, men det er basically it. Altså, øhm, så kan man designe den, smide noget iron bars på her og sådan noget, ikke? Men så kan vi sige, vi kan faktisk lige tage den her, så kan vi lige smide redstone i. Haps, haps. Det er sådan set basically det. Det er sådan set, den, set, den, samme maskine, den til bare et andet materiale. Så, så den, den, kan også være billig at lave, øh, hvis du ikke har så mange penge på Skyblock. Øhm, eller din single player, kan vi lige... Skal vi på jackpotten? Bare lige for det luls. Øh, der. Øh, men det er basicly et, altså vi kan jo sagtens, øh, vi kan godt lige finde noget sugarcane engang Sugarcane, sugarcane Det har vi der, der. og så kan vi godt lige øh, Det er meget vigtigt at I smider på Eller fences eller et eller andet Sjovt Fordi ellers så flyver det ud Vi kan godt lige tage der Der Slam I kan jo se at øh, det falder ikke til jords Så hvis vi nu har gjort sådan der falder ned Haps Haps Den den, den går kun ind og hvad det hedder slår øhm, Hvad det hedder, til siden Når den øverste Skal vi se vi kan godt, godt, godt gøre, det lige igen Haps Den går kun det ind og registrerer Nu venter den her på At tripwire huden bliver aktiveret Før den, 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 den som ligesom Tager den næste, Kan se hvad jeg mener? Præcis. Nu har jeg også øh, lært at bygge det hen. Jeg håber, det var, det var tror, det første gang, jeg sådan skal vise jer noget, hvordan man bygger det, hvor jeg faktisk nogenlunde ved, hvad det er. Men ja, det var sådan set øh, alt for denne gang. Jeg håber, du har nydt afsnittet, og øh, selvfølgelig øh, smid et like. Øh, som altid, så ses vi igen øh, kl. 15 næste fredag. Og øh, ja, så må vi bare tage den derfra. Kan du have det rigtig godt, indtil vi, næste gang vi ses. Farvel.